Hej ud til Vineyard. Jeg håber, I har det godt derude. Her kommer bare lige en lille hilsen fra mig her op til påsken. Påskeferien, det er jo som regel tid til at nyde det gode forårsvejr og nyde fællesskab med vores venner og familie og påskefrokost og alt det gode i livet. Og så er påsken jo også bare den allervigtigste højtid for os som kirke. Det er simpelthen det, der er det helt centrale budskab i vores tro. Det er det, som sker i påskedagene. Altså julen er også dejlig, og Jesus bliver født og sådan noget. Men det her med, at Jesus han blev korsfæstet på langfredag, og han opstod igen søndag, det er det allervigtigste i forhold til at være en kristen troende. Altså, hvis Jesus han ikke opstod sådan helt fysisk og rigtigt, kom ud af graven der på påskemorgen for de her 2000 år siden, så var der simpelthen ikke nogen kristen tro. Så var der ikke noget håb for hverken frelse eller for nyt liv. Så når vi til gengæld lever i påskens budskab, så lever vi jo under Guds nåde, og så lever vi med håb, fordi at vi har en kærlig far i himlen, som har vist, at han vil gøre alt for os. Ja, i Jeremias 29, der står det her kendte vers, at Gud han siger, for jeg ved, hvilke planer jeg har for jer, siger Herren. Planer om fred og ikke om ulykke. Planer om fremtid og håb. Og påskens budskab, det giver os mest af alt håb. Det giver os håb for os selv. Det giver os håb for den verden, som kan virke til at være i flammer. Det giver os håb for vores kirkefællesskab. Fordi Jesus død og opstandelse, det minder os bare om, at Gud han har rigtig gode planer for os. Og det her med håb, det kan være svært, fordi vi oplever mange svære ting i vores liv. Jeg kan helt ærligt sige, at jeg bare de seneste uger både har oplevet ting, jeg synes var virkelig svært og virkelig frustrerende, som virkelig har givet mig en mangel af håb, som virkelig har været tungt. Og så har jeg faktisk også virkelig oplevet nogle af Guds store velsignelser, nærmest nogle mirakler i vores personlige liv, som har givet mig en masse håb. Så påsken, det minder os bare om, at vi kan have håb for fremtiden. Og at der er et virkeligt håb. Det er ikke bare, at der er noget positiv tænkning, vi kan give til hinanden, men der er faktisk et helt konkret håb for de ting i vores liv, som vi kæmper med, og som vi bekymrer os om. Fordi at Gud han er god, og at det viste han ultimativt, da han døde for os på korset. Han har virkelig gode planer for os. Han har gode planer for dig, og han har gode planer for mig. Han har gode planer for vores kirkefællesskab, og han har gode planer for den verden, som vi er i. Så jeg vil egentlig bare opmuntre dig til at gå ind i påskeugen i tillid til Guds trofasthed og godhed. Og lad det være en tid, hvor du finder ro og reflekterer og er i forventning til, at Gud han vil møde dig med sin påskeglæde og sin påskefred. Det vil jeg prøve at gøre. Og jeg vil også selvfølgelig invitere dig til at komme i påsken til vores gudstjenester de næste 2 søndage og fejre det her budskab sammen med resten af kirken. Og jeg er faktisk virkelig i forventning til, at Gud han vil møde os med sit nærvær i de her søndage. Han vil komme både med sit nærvær og være der, og han vil komme med sin kraft. Og jeg tror, vi vil opleve, at han vil bringe sin glæde og sin fred, at han vil bringe nyt håb, at han vil bringe helbredelse og opmuntring til alle os, som kommer. Så bare rigtig, rigtig god påske her fra mig, og jeg håber, vi ses i løbet af ugen. Ha' det godt.